Hej, så er der 98 dage til Jordan. I dag der vil jeg fortælle lidt om motivation i forbindelse med min træning. I morgen der har jeg en 2 timers løbetur planlagt, og normalt så vil jeg tage ud i Hareskoven, hvor der er nogle gode bakker og noget mudder og nogle gode spor at løbe i. Men fordi det er blevet 12-13 minusgrader, så har jeg besluttet ikke at tage derud, men simpelthen at løbe det på løbebånd i morgen tidlig i stedet for. Og det kan jo være rimelig kedeligt at stå på et løbebånd generelt, og især i 2 timer. Så det jeg gør, når jeg har et træningspas, som jeg måske ikke synes er vanvittigt interessant, men som jeg skal have overstået, så gør jeg det, at jeg visualiserer mig, hvad er det, jeg skal bruge det her træningspas til? Hvorfor gør jeg det? Og når jeg så skal motivere mig, så forestiller jeg mig, at jeg er nede i ørkenen, nede i Jordan, med min taske på, der er varmt, solen skinner, og jeg skal igennem dagens etape. Så når jeg står på det løbebånd i 2 timer i morgen, jamen så er det ikke der jeg er mentalt, men der er jeg simpelthen i Jordan. Og på den måde, så bliver det meget nemmere for mig at komme igennem sådan en træningspas, som i virkeligheden ikke er særlig spændende. Og jeg har også den holdning, at jeg skal have et mål at træne til, fordi at for mig der fungerer det netop, at det med, at jeg skal kunne visualisere mig, hvad er det, jeg skal bruge det til. Og hvis jeg ikke kan det, hvis jeg ikke har noget formål med træningen, så bliver det hurtigt noget lal, og så har jeg ikke motivation til hverken at holde min diæt eller min træning, og så bliver jeg tyk. Så derfor er det meget, meget vigtigt for mig at sætte mig et mål, og det er også derfor, at jeg melder mig til de her konkurrencer sådan relativt hurtigt efter hinanden. Det er simpelthen fordi, at jeg skulle have et formål med, hvorfor er det, jeg går ned og træner. Men det er min metode. Simpelthen forsvinde væk mentalt og forestille sig, at man står nede med sand i skoene og skal ud og løbe 40 km. Til sidst vil jeg lige sige et meget nørdet lille ting, som jeg er begyndt på, som forberedelse også til Jordan, fordi at det er jo gået op for mig, at jeg skal ligge på et liggeunderlag, når jeg skal sove om natten. Og der på et liggeunderlag ligger man som regel på ryggen, og jeg er ikke vant til at ligge og falde i søvn på ryggen. Jeg ligger som regel på den ene side og sover, og det har jeg vendt mig til. Men nu er jeg simpelthen begyndt at lægge mig og tvinge mig selv til at falde i søvn liggende på ryggen. I sengen godt nok, jeg er ikke begyndt at ligge på liggeunderlag nu. Men for at vende mig til at skulle falde i søvn på ryggen, så må jeg simpelthen hver nat tvinge mig selv til at lægge mig på ryggen og vente til at falde i søvn. På den måde så håber jeg, at når jeg kommer ned til Jordan, så vil det ikke være så ubekvemt for mig at skulle ligge og sove på sådan et liggeunderlag. Det kan være, det er lidt for nørdet, men sådan er det. Min kæreste griner lidt af mig, men sådan er livet nu engang.